dag laver jeg sådan noget styrketræning kombineret med noget udstræk, som jeg nævnte i går på min allerførste fitnessvideo, hvor jeg var ude at løbe. Der har jeg haft en diskusprolaps imellem min skulderblad, og hovedårsagen til, at jeg fik den, var, at jeg har sådan nogle mærkelige immobiliteter imellem min skulderblad, altså mit højre skulderblad, det bevæger sig ikke, som det skal. Så jeg prøver altid at kombinere mine styrketræninger med lige at få lavet lidt af de udstræk, som jeg havde erfaring med virket dengang. Jeg har lavet en 15-minutters skuldertræning, som en eller anden fitness-influencer, som hedder Caroline Girovan, jeg linker til hende hernede under, lavet for nogle år siden. Jeg synes, det er fantastisk, fordi hun viser tydeligt, hvad man skal, og hun snakker ikke mens man laver øvelserne. Og hvis ikke hun kan, så stopper hun, og jeg synes, det er fedt at se folk, der er dygtige, også skal have problemer med, fordi de skal presse sig selv hele tiden, i stedet for at se en, der bare står og mega dygtig hele tiden. Så jeg træner med 5 kilos vægte. Mit mål er jo ikke at blive stor muskuløs, fordi at når man løber, så vil man jo gerne veje sig lidt som muligt. Men samtidig vil jeg også godt være stærk i mit torso og i min core, som det hedder, omkring mave og ryg, lænd. Fordi når man bliver træt, når man løber langt, så er det der tit, at man begynder at slappe for meget af. Så i dag var det skulder, jeg trænede, og en lille bitte smule ben. Prøvede at kombinere med ind, fordi efter broløbet over Storebælt i modvind, der fik jeg ondt i mine lyskner, formentlig på grund af noget overbelastning, fordi vi jo løb sådan her op imod vinden. Ja, så i morgen skulle jeg gerne ud og løbe 4,5 km igen, hvis alt går vel. Jeg håber, at de andre også har fået trænet lidt i dag. Og hvis ikke I har, så måske bare lige gået en lille tur ud med skraldespanden, eller et par gange op ned ad en trappe, eller sådan noget. Husk at holde lidt i gang. Det bliver I glade for.